Det er sådan, far. Det er Steffen. Hej Steffen, det er Anders. Hej du gamle, hvad så? Du bliver sgu nødt til at skaffe mig et nyt job. Ah, når lukket med brænder, var, så er vi i festret ikke så skidt. Men jeg tror bare, jeg var klar dengang, Anders spurgte. Tror du stadig, at din chef vil tage mig? Ah, rolig nu. Vi finder ud af noget. Frøken, jeg tænker, om du måske kunne hjælpe mig. Du må ikke være herinde! Jeg kan ikke rigtig finde rundt. Jeg har et møde med Dr. Erling Sved Pærdrup. Jeg skal starte noget jobtræning i dag. Ja. Oh, det må du undskylde. Ja, det må du nok sige. Make the girls cry. Maj! Jeg er helt uskyldig, mand. Jeg blev for fanden placeret det på forkerte sted. Altså, der er sket en fejl, og det er ikke min skyld. Det er din skyld alt sammen. Det er din skyld. Ja, og så hold dig væk fra mig. Sæt jer ned og ti stille. Den eneste, der ikke er syg her, det er mig. Jo, 99. Du er meget syg. Men hvad med dig? Hvad har du tænkt dig at gøre? Du har tydeligvis ikke styr på dine spasser. Kan du ikke styre galeanstalten, hva'? Jeg har ingen erfaring overhovedet med hospitalsbranchen. Men alene rømme, jeg blev en smule overrasket, da AF sendte mig herud i aktivering. Men jeg er spændt på at se, hvad det kan føre til. I sidste ende, helbredelse. Kring 4. 5. klasse. Så var jeg på vej til skole. Sådan hen imod indgangen. Så kom der en fra de større klasser. Så havde han den her store kniv. Men han selvfølgelig sat i nakken på mig. For ligesom at tro mig at være sej på den måde, ikke? Lige nu så hører jeg en masse stemmer. Rigtig mange stemmer. Jeg skulle bare ud af det her. Og det er ikke de handlende, du siger. Det er ikke dem, der handler. Hvem er det så? Det er troldene inde i mit hoved.